Med Rekord LED 14 kan du for kun 129 kroner få meget bedre lys på din videoer, selfiefotos, blogs, whatever du nu bruger den til. Lad mig vise dig, hvad kassen indeholder. Når du køber en Rekord LED 14, så medfølger der et lille bordstativ, et lille tripod med meget fleksible ben, så du kan indstille præcis som du vil. Fleksibiliteten den stopper ikke der, fordi selve lampen har det smarte lille kugleled her, så du kan indstille dit lys præcis som du vil have det. Alt du skal gøre er at koble USB-stikket til for eksempel en 5 volts adapter. En almindelig mobil oplader kan bruges. Du kan også koble den direkte til din computer, hvis det for eksempel er den du optager fra. På denne knap indstiller du hvor varmt lyset skal være. Der er 3 funktioner. Der er varm, kold og kølig. Du kan også skrue op og ned for styrken på lyset, så du altid kan få det tilpasset netop det miljø, du vil optage i, og den stemning, du vil lave med dit lys. Med Rekord LED 14, der kan du nemt få det lys, du har brug for til netop din video eller dit billede. Det er nemt at indstille, fylder ingenting at have med, så du kan altid få det gode lys.